Der tager jo lidt fisk ved det. Hvor mange har du taget nu, Jørgen? Vi har alle sammen lukket sko på. Der, jeg ved ikke, skal du deltage? Nej. Det er i hvert fald prioritet nummer 1. Tag og hold skoene på. Udover det, så skal I... Så skal I lade være med at springe på hovedet, når I nok heller ikke kunne, måske heller ikke kunne gå, men der er ikke alle steder, der er lige dybt dernede, så for at undgå at brække halsen eller noget, så er det der springe på hovedet. Så må man heller ikke hoppe på, på broen dernede, for der er sådan en øvelse på, som, hvor man kan blive beskyder, hvis der er for meget sving i den. Er der nogen, der ikke kan svømme? Nej, det kan jeg alle sammen. Super. vi starter med at taste to sten her i grusen på den her størrelse her. Dem skal vi bruge til den første øvelse. Så hvis vi bare tager dem og putter i hånden eller lommen, så kommer det ned af. Yes, så har du lige nu. Kom igen. Kom til de 15 nu, damer. Ja, det gør jeg også. Yes, jeg bedste bruge et en svingtur fra Kerstin i hvert fald. Yes, og hvis du hopper af lige nu. Ja, bare der, hvor der er gaffer til. Kerstin! Du kan ikke hoppe af. Fyren! Ej, du er tæt på. Du sparker en skæv, der. Hvad sker der, hvis det er? Ja! Og Rikke! Rigtig godt. Den lille fisk. Ja. Yes. Du skal være god ved en. Camilla, du får lov at vente. Skal vi sige det, eller hvad? Ja, tak. Ja, du får lige... Du er godt, kan du sige Thank you.
tror du? Sådan, Ronald. Sådan der. Sindssygt, mand. Så er det Niels. Kom så, Niels Ole. Jeg falder ikke så langt. Det er bedre at falde lige ude i midten der, ikke? Så ikke tillader dig at vende ryggen til, når jeg står og filmer dig. Så Malene, nu skal du bare lige læn dig bagover og holde fast. Kæft, det kunne være sjovt, Malene. Slip ham, hvis han tager dig i. Kan du komme op? Ej, du er dybt derovre, mand. Er du sindssyg? Okay, Rune, har du balancen nu? For satan. Hvad siger hjerten? Han får lige. Jeg var ikke klar. Jamen, han lader brugerne. Kæden er vel ikke brugerne. Nej, det er Camilla. Lad være med at grille. Lad være med at grille. Det er sådan for ham. Var det Camilla, eller? Jeg gjorde ikke godt. Hold kæft. Jeg troede, det Jeg var der først, men her blev gået, så er det faktisk ikke så slemt. Nej, jeg synes, I gjorde det så klart, at I får fundet det her. Hvordan var det våd, eller hvad? Kold? Det var i hvert fald dybt. Man kunne bare ikke vunde.